Ved I hvad? Når man sådan er i gang med idéprocessen og tegner, så kommer der altså også mange idéer, som egentlig ikke rigtig vedkommer det, man skulle arbejde med. Men nogle gange, så kan jeg ikke give slip på det. Tit så har jeg haft monogrammer og bogstaver op, fordi at det er så flot, og jeg synes også, de her vilde blomster, de er så poetiske, så jeg kommer til at tænke på poesialbum og sådan noget. Så jeg har ikke kunnet lade være med at sidde og tegne bogstaver. Så tænkte jeg, nu prøver jeg altså lige en gang til. For jeg kan mærke, at vi har så mange kunder, der gerne vil lave billeder, og der er mange, der har spurgt mig om edge eller on-edge quilling. Og det er jo en særlig teknik i quilling, som er helt anderledes. Og det egner sig godt til bogstaver. Og så tænkte jeg, nu prøver jeg, for jeg fik en ny idé til en teknik, der var nemmere end det, jeg har prøvet før. Så det er sådan noget med, at nu tegner jeg selv bogstaverne. I kan prøve at se, jeg tegner dem lige lidt stort. Men så kan jeg tage hensyn til, hvad der er nemt i quilling, selv om bogstaverne måske ser meget svære ud. Så har jeg prøvet at lave nogle skabeloner, som man så faktisk bygger en kant på. Og der har jeg prøvet nu at sætte flere strimler sammen, så man kan lave for eksempel sådan et signaturbillede som det her. Eller jeg tog det sværeste først, et G, og så har jeg simpelthen prøvet at kombinere den ud fra en af mine skitser. Og altså, jeg synes, det blev godt det første forsøg. Og jeg synes, det er så lækkert, fordi nu er det jo så vilde blomster, men vi kan kombinere det med alt det andet quilling, vi kender. Men jeg kunne så godt tænke mig at vide, hvad synes I om det? Er det noget, I kunne tænke jer at prøve af? Det egner sig jo godt til både billeder og kort. Så kan I lide det? Er det noget, vi skal gå videre med?